Hej og velkommen til den her video. I dag har vi en lille packåbning. 1500 FIFA points. Og det er sådan set også min første video på kanalen, så håber I nyder den her video. Jeg synes faktisk, vi skal have noget packlock. Alle bare. Vi skal have en mega syg en. Sådan, kom så. Okay, første pakke. Hvad fuck kan vi gå for den her? Vi får Mangala og Bayern München. Fedt nok. Det er bare en klub. Ej, hvor fuck det skartet er det. Næste pakke tager vi en Nose Pack. Not coins. Og så åbner vi en Nose Pack og No Look Pack. Og vi har fået ingenting. Hvad går han med for? Han ser også ret decent ud. Okay, den næste pakke her tager vi en Albo Pack. Så lægger vi den. Og så går vi sådan her. Okay. Fucking pack. Ej, mand. Jeg går ham her for nu. Han går for meget. Nice. Han får nogle duplicates. No. Undskyld, hvis det lige en kalde på mig, det var min far. Det er lidt sådan, jeg havde også sagt til ham, at jeg filmede. Den her pakke, den bliver bare fuldstændig normal. Pedro. Sådan. Han er også rigtig god. Han beholder vi bare i klubben, og så har vi fået Valetto. En G-pack. Så pixel ham bare lige. Han går ikke for noget på markedet. Nu laver vi en No Look Pack. Ej, hvorfor køber jeg med coins? Det er vant til. Fuck. No Look Pack. Hvem får vi? Guys, hvad har vi fået? 1, 2, 3, nu. Lort. Det er ikke særlig godt det her. Kom med noget bedre. Her laver vi en skip pack. Her kan I se min controller. Og så 1, 2, 3, nu. Okay. Liverpool. Not bad at all. Og så tager vi en PlayStation 3 controller pack. Og så laver vi en skip pack, hvor vi har den her for øjnene. Jeg ved slet ikke, hvad vi har fået. Og men 1, 2, 3, nu. Perin. The fuck? That stadium though. Vi fik ikke to rigtig ringe. Nej. Okay, den aller, de 3 sidste pakker, tror jeg det er det bare helt normale pakker, og vi skipper. Vi får lot. Pretty much fucked. Anden sidste pakke
Og der gør vi sådan her. Hvor vi slet ikke kan se, og der er egentlig bedst lige nu, så jeg kan slet ikke se, hvad det er. Om 1, 2, 3, nu. Petting the fuck. That pack though. Aller sidste pakke. Holy shit, man. Det er mega sygt. Og så gør vi sådan her. Godin. Det bedste luck vi har fået i den her pakkeåbning, det var Godin, tror jeg. Ja, det er det også. Men vi har også lige råd til en sølvpakke, tror jeg. Ja, mand. Hvis vi får en sølvinform, jeg sværger. Jeg dræber mig selv. Kom nu. Han burde da gå for noget, ham her. Han bliver min klub. Okay, det var alt for den her pakkeåbning i dag. Og vi fik lige det, vi havde regnet med. Jeg tror nok, hvis vi bare havde fået en form, var jeg glad nok. Men det fik vi desværre ikke i dag. Vi fik Godin og Pedro og alle dem der. Så håber I smider et like og alt det der, så ses vi i næste afsnit. Ses.